Værsgod, Heidi. Nu står vi jo ved en båd, hvor der står, ser meget spændende ud, synes jeg. Ja. Hvor der står nede med et eller andet med globalt og fattige udlandene. Ja. Og du arbejder jo på frivillig. Ja, det gør jeg. Jeg arbejder på Mellemfolkeligt Samvirke. Ja. Og vi har en hel masse forskellige rejseprogrammer, hvor vi kan komme ud i verden og opleve, hvordan andre kulturer de lever. Ja. Og få en forståelse for, hvordan det er at leve på den måde, vi gør i Danmark. Ja. Det kan man gennem længere ophold, 4 måneder, og det kan man også gennem 1 måned lang højskoleophold, eller 1,5 år lang højskoleophold. Jamen altså, så har jeg taget højskoleophold. Ja. Hvad går det så ud på, hvis det er ud af det? Jamen, så går det ud på, at man ligesom i Danmark har et socialt fællesskab omkring at være på højskole. Ja. Men derudover, så er man jo så i land, hvor man har en masse muligheder for at lære om kulturen. Ja. Som man befinder sig i. Så hvis man for eksempel er i Kenya, ja, så kommer man også ud på safari og besøger nogle stammefolk, som prøver at lære noget om, hvordan de lever. Og så har man nogle forskellige fag, hvor man lærer om fattigdom og globalisering og en hel masse forskellige ting på sprog. Der er en masse forskellige fag. Hvor mange steder tager I med den her globale højskole? Hvor mange steder man kan komme hen? Ja. Man kan komme til Nepal og Kenya. Okay. Ja. Det er også rimelig meget. Ja, det er i hvert fald 2 rigtig spændende steder at tage hen. Ja. Og så kan man komme noget, hen til rigtig mange forskellige lande, ja, som man bare vil være frivillig. Ja. Har du så selv været, hvilke lande har du så selv været ude at rejse? Jeg har været i Indien i 2 år, hvor jeg boede. Så har jeg været i Venezuela på sådan en next stop rejse, som står her. Der var jeg rejseleder faktisk, og det var rigtig spændende. Ja. Så har jeg været i Argentina og Bolivia og Brasilien. Så var jeg med Ibis på et tidspunkt i Angola, hvor vi kom hjem og holdt en masse oplæg på skolebørn. Jeg viste nogle billeder, og jeg havde lært, hvordan det var med baby og med ryggen. Men hvordan lader det så være med her i dag? Jamen det er da rigtig hyggeligt, fordi så får vi lov til at snakke med en masse mennesker, som synes, at det er spændende, når man står og fortæl lidt om det, man brænder for. Altså, hvordan er det for eksempel, hvis jeg eller en anden ikke godt vil få at gå til det der med højskole, for eksempel i Bolivia? Hvad gør man så som dansker? Der er faktisk ikke lige en højskole i Bolivia. Nej, hvad så med et andet land? Er det Kenya? Ja, hvad gør man så? Så kan vi gå ind på Jeg skal høre lidt om selve netværket.
Stop.